Hej folkens, jeg er Ravn her, og velkommen tilbage til Kerbal Space Program. En lille update i forhold til min SSD harddisk. Så har den vundet en eksotisk rejse til Holland, hvor at Samsung vil kigge på den. Så jeg har ikke rigtig restaureret mit safe game. Så vi fortsætter lidt i det her ups mode lidt endnu. Dagens mission, tænker jeg, er en mission, jeg tror, jeg aldrig nogensinde har gjort før, faktisk. Jeg tænker faktisk, at jeg vil... nu skal jeg lige have... Sådan. Jeg tror, jeg vil prøve at flyve så tæt på solen som overhovedet muligt. Jeg ved ikke engang, hvor det ville være. Kan man egentlig se det et eller andet sted? Atmos height. Jeg ved, om det må være atmosfæres højde. Så det er 6.000 meter. Eller 600.000 meter, må det være. Det er pænt højt. Ja, men det kræver jo det kræver nok en raket, der vil noget at komme helt derind. Især hvis jeg gerne vil have et kredsløb, som er ensartet. Jamen, der er nok ikke andre vej end at prøve at se, om jeg kan bygge en raket. Jeg tænker lidt, at jeg vil prøve at bygge den af de her motorer, hvad hedder de nu? Iron Electrical Pulse Engine, som er ældrede motorer, så de eneste brændstof, de har brug for, er en eller anden form for gas, og i det her tilfælde tror jeg nok, det er xenon gas. Jeg tyvstartede en lille smule. Jeg tror egentlig umiddelbart, at det bliver kropdesignet måske. Men ja, jeg prøver at bygge et eller andet sammen her, og så giver jeg tilbage ind igen, når jeg er klar. Nå. Jeg tror umiddelbart, at det er mit bud på en satellit, der kan nå i kredsløb omkring solen. Sådan tæt kredsløb. Måske er den lidt over... engineered, eller hvad man kalder det, over, jeg er måske lidt overdrevet, jeg ved det ikke helt. jeg designede en stor løfteraket med to flydende brændstofs tanke. Lidt ekstra brændstof til turen ind mod solen. Og til sidst, men ikke mindst, så har vi satellitten herinde. Den skulle have 11.500 delta V. Det lyder ret meget, men jeg ved det ikke helt. Jeg har aldrig prøvet at flyve ind til solen før. Jeg håber, at fire store solpaneler er nok. Ja, til at holde strømmen. Jeg har batterier lidt over det hele. Selv herinde har jeg lidt batterier. Lidt forskellige videnskabsscannere og kameraer og hvad der nu ellers lige var at putte i. Så det er en relativt dyr raket. Jeg tror, uden løfteraketten, så koster selve satellitten 200.000. Næsten 201.000. Ja.
Ja, men jeg tænker egentlig bare, at jeg kaster den ud på affyringsrampen, og så kan I nyde turen op. Jeg kom jo ud på rampen. I kvæg at vi skal ind til solen, så for at gøre det nemmest for os selv, så bør vi jo faktisk gå i kredsløb den modsatte vej rundt, end vi plejer. Så vi kan sende os selv i den retning, altså i retning af at sænke hastigheden i forhold til Kerbal. Så vi ikke støder ind i planeten igen. Så hvis vi nu sætter inclination til, det må være 180. Zup. Lag. Og kredsløb på 100, det er sikkert fint. Bam. Og vi ses i kredsløb. 3, 2, 1. Luft. Kommer vi i kredsløb. Det er dårligt. Var faktisk fint. Du har slet ikke tænkt på noget. Where are you? Hvor er du henne? Det var smartass. Nå, det var sgu lige telefonen. Det må I undskylde. Vi prøver lige igen. Add maneuver. Fuld drøn på. Ude mod solen. Så kan vi zoome lidt ud her. Måske... Wow. Wow. Ah, det er sådan lidt bøvlet nogle gange med det her, synes jeg. Nej, du skal ikke derop. Du skal blive her. Ish. Der ish. Ikke? Ikke. Jamen, vi kan... Vi prøver 1 million kilometer, eller 1 million meter. Eller om det bliver for tæt på. Det ser altså meget tæt ud på. Ish. 1 million kilometer. Hvad er meter, hedder det så? Vi prøver det. Må hellere lige trykke save. Og så lad os warpe hertil.
Nu siger man, at vi kommer lidt for tæt på. Hey. For at komme lidt tættere på, ja, se. Om vi overhovedet kan overleve det her. Så er det meget godt, at jeg trykkede F5, inden at vi kom for tæt på. Hvor fanden er den her? Der. Og hvad vi flyver imod, det må være vores apoapsis. Periapsis? Periapsis. Warp. Der er noget, der ikke kan tåle varmen her. Dun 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 dun. Så små køler der, de arbejder godt nok på højtryk. Wow. Den kan måske godt overleve. Hvis jeg ikke kan sige og 2 grader. Og lige brænde det brændstof, vi nu har i den her tank af. Så vi kan få sænket vores apoapsis lidt. Chitty chitty son. Wow. Det er som det der Real Plume mod, jeg hentede det, så jeg skulle meget godt ud. Fordi så vidt jeg husker, så bare der kan stå sådan en lille blå flamme ud af de her motorer her. Det er faktisk godt ud. Så der er ikke meget krudt i de her motorer. 2 kilo newton. Det er også derfor, jeg har puttet 4 på, fordi så tænker jeg, så bare den vil kunne gøre noget. Og så skal vi selvfølgelig holde øje med vores sovbønninger. Jeg skal lige se, om ikke jeg kan vinkle dem så. Der kommer strøm på 3 af dem. Eller så meget strøm som muligt på 3 af dem. 52. Ruller den? Det er sådan noget. Men det ser ud som om jeg genererer strøm hurtigere end jeg når at bruge det, selvom jeg har 4 motorer på, så det er fint. Alt yes. Og man kan sige lige med den her raket, så kommer vi jo nok ikke til at miste udsyn til solen, skulle jeg sige, så solpanelerne bør jo generere strøm hele tiden. Der er ikke nogen måne, der kan komme i vejen eller sådan noget. At den her, den lyder nok ikke noget lige nu, fordi den er blokeret af den der.
Jeg tror, det er det længste... Længste burn, jeg nogensinde har lavet. Det tog... Det er en lang tid. Og til sydlandet, så har min... raket... satellit ikke været så sindssygt meget overdimensioneret, så det gør noget. Men det var 1 million meter. Og jeg tænker faktisk... Skulle man prøve at gå ned til 600? 600.000 må det så blive. Ah, det kan jeg ikke. Jeg har ikke delt så ved nok. Nu lige pikketrykket F15. Ja, det tror jeg. Lad os lige prøve at se, hvor langt ned vi kan komme. Og så se, om fartøjet overhovedet kan klare at komme så tæt på. Det kunne være meget spæst lige at prøve. Og det giver så lige 22 minutter burn ekstra. Ja, jeg kan ikke komme tættere på. Ja. Det ser ud som om, at der er nogle af tingene, der bliver en lille smule varme. Lad os prøve at tage... Nu siger jeg orbit down, og måske det var ned. Ja. Okay. Lad os lige prøve lynhurtigt warp. Det er helt vores fartøj eksploderer. Ja, så der er nogle dele, der bliver lidt røde her. Men så kan man godt det. Nå. Ja. Jamen, vi går med en kredsløb omkring solen. Rimelig tæt på. Det er jo ikke helt dumt. Så jeg håber, I kunne lide den her video. Og håber, I kan lide det her lidt ups-video-orientering. Forhåbentlig. En gang for restaureret mit safe game. Eller spillet mig frem til det punkt, vi var nået til. Men ja, så skal vi også bare fortsætte med de her videoer, hvor jeg bare prøver et eller andet sjovt en gang imellem.
Men det ved jeg ikke, hvad I synes. Skriv jeres meninger eller jeres tanker i kommentarfeltet. Og hvis I kunne lide videoen, så støt mig da med sådan en tommelfinger opad. Ja, det sidste jeg ved, det er bare at ønske jer en rigtig god dag. Have fun gaming. Bye.